Hej, jeg kunne godt tænke mig at give lidt tips til alle de folk, der godt kan lide at lave undervandsoptagelser med deres GoPro-kamera. Det første jeg godt vil snakke om, det er indstillingerne på selve GoPro-kameraet. For at få det bedste slutresultat, så anbefaler jeg helt klart, at man anvender ProTune. For et par år siden udsendte GoPro en opdatering til ProTune, der gjorde det muligt at ændre på et par afgørende parametre. Desværre virker opdateringen kun for Hero 3 Plus Black og nyere kameraer. Hero 4 og 5 kommer præinstalleret med den nye software, men for de folk, der har Hero 3 Plus Black, så er det vigtigt, at man går ind på GoPros hjemmeside og sørger for at opdatere ProTune. I ProTune er det muligt manuelt blandt andet at justere på hvidbalance og farveprofil og ISO. For undervandsoptagelser, der har hvidbalancen helt utrolig meget at sige. Her er et klassisk eksempel på risikoen ved at overlade hvidbalanceringen til GoPro-kameraets sensor. Nogle gange laver hvidbalancealgoritmen fejl, og så ender man med sådan et sygeligt grønt resultat her. Hvis man godt kan lide at tage sit kamera med ud på natdyk, så er ISO-indstillingen helt klart den vigtigste parameter. ISO er et udtryk for, hvor meget lys kameraets sensor opfanger. Jo højere ISO-setting, jo mere lys fanger kameraet, men jo mere støj vil der også være på billedet. Støj kommer til udtryk i form af et grynet, kornet billede. Jeg foretrækker en lav ISO. På den måde får jeg godt nok en mørkere optagelse, men jeg får samtidig også et meget renere og klarere billede. Jeg vil nu prøve at gennemgå, hvilke indstillinger jeg synes, du skal anvende for at få det optimale ud af dit GoPro-kamera. Det første punkt er hvidbalancen. Den skal sættes til Cam Raw. Med den her indstilling laver GoPro-kameraet ikke nogen kompensering på farvetonen, og man undgår dermed det velkendte problem med grønfarvning af optagelsen. Det næste punkt er farveprofilen, og her anbefaler jeg, at man vælger en flad farveprofil. Alternativet er GoPro Color, som er det, som GoPro-kameraet optager i på standard. Fordelen ved at vælge en flad farveprofil er, at kameraet opfanger flere detaljer i skygger og highlights, og det er lettere efterfølgende at matche optagelsen til andre optagelser rent farvemæssigt. Med den her indstilling så skal der dog laves en efterjustering af farver og kontrast, ellers så vil man blive slemt skuffet over resultatet. Det kan gøres i et videoredigeringsprogram, som jeg vil vise et eksempel på senere. Det næste punkt er ISO, og den skal simpelthen bare sættes til den lavest mulige indstilling. For optagelser i dagslys vil ikke have den store effekt, men på natteoptagelser vil man kunne se en stor forskel. Hvis du er interesseret i at se mere om, hvordan de forskellige ISO-indstillinger påvirker dine optagelser, så prøv at følge det her link. Det næste punkt er skarpheden. Som udgangspunkt så er det noget softwaren i GoPro-kameraet selv sørger for. Personligt så vil jeg gerne have, at mine råfilm er så uændret og rene som overhovedet muligt. Hvis GoPro-kameraets software først har justeret på skarpheden, så er der ikke rigtig nogen vej tilbage. Jeg foretrækker at lave mine egne justeringer, så jeg vælger lav skarphed. Hvis du ikke har mod på selv at justere skarpheden efterfølgende, så vil jeg anbefale, at du vælger høj skarphed. Det sidste punkt er eksponeringsværdien, og det vil jeg anbefale, at man sætter på 0 eller minus en halv. Eksponeringsværdien har ingen betydning for natteoptagelser. Nu har jeg gennemgået alle kameraindstillingerne, så det næste vi skal snakke om, det er efterbehandling. Til det formål anvendes det man kalder et non-lineært redigeringsprogram. Der er rigtig mange forskellige programmer at vælge mellem, men i det her tilfælde har jeg valgt at fokusere på GoPRO Studio, fordi det er både nemt at anvende og ikke mindst gratis. GoPRO Studio kan downloades fra GoPros hjemmeside som en del af den pakke, de kalder Quick Desktop. Sådan her ser GoPRO Studio altså ud. Det første man skal gøre er at lokalisere den videofil man gerne vil redigere i. Inden man kan begynde at redigere løs, så er man tvunget til at konvertere sin GoPro-optagelse fra MP4-format til AVI. Hvorfor GoPros program ikke kan redigere direkte i kameraets eget videoformat er lidt svært at forstå, men sådan er det desværre. Her er det allerede muligt at klippe i sin optagelse, så man kun får det med, man gerne vil. Alternativt kan man konvertere hele optagelsen. For at klippe filen til, finder man først det sted, man gerne vil have sin film skal starte. Så klikker man på Mark In. Derefter finder man det sted, hvor filmklippet skal slutte, og klikker på Mark Out. Nu har jeg udvalgt et lille klip, som så skal konverteres. Jeg klikker på Add Clip to Conversion List, og dernæst Convert All. Man skal lige være opmærksom på, at hvis man har omdøbt sin klip, så må der hverken optræde A, Ø eller Å i filnavnet eller i navnet på den mappe, hvor filerne ligger i. Så er GoPro Studio ikke i stand til at konvertere. Efter filen er konverteret, kan man nu trykke Edit for at redigere. Vælg Blank Template og klik Create. Nederst i billedet kan man se sin timeline. Det er der, hvor alle videoklip vil ligge kronologisk, når man begynder at sidde og redigere en længere film. Træk klippet ned på timeline for at komme i gang. Nu gælder det så om at justere farvebalancen. Herovre til højre har jeg så menuen for hvidbalance, farve, temperatur,
og ting. Under Image Controls kan man finde eksponering, kontrast, farvesaturering og skarphed. Jeg starter med at prøve at justere på farvetemperaturen. Til venstre har man den blå og kolde nuance, og til højre har man den gule og varme nuance. Tingskalaen går fra magenta til venstre og over til grøn til højre. Jeg starter med at prøve at justere på ting. Dernæst temperatur. Det er de her to sliders, man skal sidde og lege med for at finde det rigtige look til ens film. Det næste, der skal justeres på, er eksponeringen. Direkte fra kameraet er de fleste undervandsoptagelser fra et GoPro både overeksponeret og uden den store kontrast. Det kan vi heldigvis råde bod på. Jeg starter med at skrue godt ned for eksponeringen, og derefter begynder jeg at øge kontrasten. Hvis det viser sig, at man har overdrevet lidt med ændringerne, så kan man stille og roligt sidde og fifle sig frem til et resultat, man er godt tilfreds med. Den rigtige sammenhæng mellem kontrast og eksponering er det, der virkelig kan få billedet til at poppe frem og fange opmærksomheden. Da jeg har indstillet mit GoPro-kamera til at optage med en flad farveprofil, så kan det godt betale sig at øge satureringen af farverne lidt. Under Framing Controls er der mulighed for at zoome ind. Jeg har indstillet mit kamera til at optage med lav skarphed, så jeg har mulighed for selv at justere skarpheden efterfølgende. Ved at kigge på mønstret på torskens ryg kan man se forskellen på lav skarphed og høj skarphed. I mine øjne giver +1/2 skarphed det bedste resultat, men jeg vil anbefale, at du prøver dig frem og finder det, du bedst selv kan lide. Det er muligt at taste værdierne manuelt i stedet for at justere slideren. For alle menupunkter gælder det, at man kan klikke Default, hvis man har fortrudt sine ændringer og gerne vil tilbage til udgangspunktet. Sådan her så film klippet ud inden farvejustering, og sådan her ser det ud efter farvejustering. En mærkbar forskel til det bedre, synes jeg. Et lille trick, jeg godt vil vise, er muligheden for at justere hvidbalancen med et enkelt klik. Det eneste, som det kræver, er, at der er et punkt i billedet, som man med garanti ved er hvidt. I det her tilfælde har jeg en hvid snor, der sidder fast på min bungee. Ved at klikke på det punkt, fortæller man programmet, hvilken farve den sande hvide farve er. Og algoritmen kan således tage højde for eventuel grøn- eller blåfarvning fra vandet. Det kan være en meget effektiv måde at få skudt sig ind på den korrekte hvidbalance. Man kan selv efterfølgende justere på sliderne. Det sidste jeg vil vise, det er, hvad man skal gøre, hvis man har en masse gammel råfilm liggende, som ikke er optaget med ProTune. Så er der en ret god sandsynlighed for, at mindst et af klippene har fejl på hvidbalancen. Det medfører den grønfarvning, man kan se her. Det er der heldigvis råd for, selvom det dog skal siges, at GoPRO Studio langt fra er det bedste program til den opgave. Her har jeg så indlæst klippet i GoPRO Studio. Det man så skal starte med at kigge efter, det er, hvornår grønfarvningen starter. Det gør den her omkring. Det sted markerer man så ved hjælp af noget, der hedder en keyframe. Keyframes bruges til at fortælle GoPRO Studio, hvor i klippet der skal laves ændringer. Dernæst finder jeg det sted, hvor grønfarvningen er allerkraftigst, og markerer det med en keyframe. Det er den her omkring, lige inden jeg skyder fisken. Nu skal jeg så forsøge at farvebalancere klippet, så vi kommer ind med grønfarvningen. Det speeder jeg lige op en gang. Det er ikke helt super, men det er bedre. Ved at klikke på den her knap kan man se før og efter farvejustering. Det smarte er så, at ændringerne i farvebalancen er knyttet den her specifikke keyframe. Så hvis vi hopper tilbage og kigger på den første keyframe, så er værdierne stadigvæk helt standard. Det der så sker, hvis man prøver at afspille filmklippet, det er en gradvis ændring i farvebalancen. Fra den første keyframes farveindstillinger og til den sidste keyframes farveindstillinger. På den måde udlignes den gradvis ændring i hvidbalance i filmklippet, og grønfarvningen er dermed minimeret. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at GoPRO Studio er et rimelig basic program til at farvebalancere. Et program som Adobe Premiere giver mange flere muligheder, men det koster også. Hvis man har mod på at prøve mere avanceret farvebalanceringsprogram, så kan jeg anbefale DaVinci Resolve, som også er gratis. Resolve er et fremragende program med langt flere indstillingsmuligheder, såsom farvehjul og kurver. Indlængskurven er til gengæld noget stejlere end for GoPRO Studio. Med lidt øvelse kan man til gengæld få noget bedre resultater. Så længe man bare husker at optage ProTune, så slipper man dog helt for at stå i den her situation. Og som vist tidligere er GoPRO Studio ganske glimrende til at farvebalancere optagelser skudt med ProTune. Uanset hvilket program man beslutter sig for at anvende, så er en grundig efterbehandling af optagelserne et must for et godt resultat. Jeg håber, at jeg med den her video kan hjælpe dig med at få det bedste ud af dine undervandsoptagelser.
Jeg glæder mig til at se din film. Held og lykke!